Skjern har nu bolden på midt. Ja. Sådan lidt for meget hæl og tog i noget af Skjerns spil, synes jeg. Dømmer han ikke frispark der? Det gør han ikke. Så kan Skjern køre 2 mod 1. 2 mod 1. 2 mod 1 på kantefelt. Den skal spilles nu. Og så er der 1-0. Ja! Sådan! Her kommer hjørnesparket. Det bliver en høj surferbold uden nogen som helst form for adresse. Og i stedet for kan Hammerum sætte en kontra i gang. Når du den? Ej, Skjerns forslag 3 mod 2 Hammerum nu. Der er simpelthen offside. Tak for det, Hammerum. En kæmpe chance efter en kæmpe fedese også af Skjerns forsvarer, der bare skal clear bolden, men sparker simpelthen hen over bolden. Og heldigvis er Hammerums angriber, der bliver nødt til at sige meget uklogt, løber han i offside. Og den kunne selv jeg se, så den var god nok, selvom linjevogteren faktisk ude hænger efter. Og godt set, linje, siger jeg lige til ham der. Fra her Alexander Bak, siden han inden pausen skrev kedelig kamp, der sker ikke det store. Passer os fint. Lad os bare med Storgård drible lidt rundt ned i eget felt i 45 minutter, og så kan vi tage en fed afslutningsfest i aften med endnu en sæson i Serie 2 og Jyllandsserie. Det vil ikke gøre noget, men der er lang vej nu. Og nej, de kan ikke flytte sig. Skjern kører kontra. De er 4 Hammerum-spillere mod 3 Skjern, det bliver spillet rigtig flot dybt. Målmanden han tøver. Alligevel vælger han at komme ud og sparke den væk. Det er godt kommet ud af målmanden, selvom han tøver lidt. Skjerns anfører foran bolden, han er nummer 5, han smækker bolden over. Er der offside der? Det er der ikke. Så er der igen optræk til chance. Den skal slås. Han dribler lidt rundt, spiller den tilbage, og så tror jeg, der kommer et skud. Ja, det er faktisk udmærket skud, men den bliver blokeret af en Hammerum forsvarsspiller. Okay. Fint nok. Skjern forsøger at returbolden på et ellers okay langskud, og han holder rigtig godt nede. Kommer over til Skjerns nummer 14, der vælger i bedste Wayne Rooney, Van Persie-stil og flæsken med venstrefoden opover, men den tager en pæn bue over mål. Okay. Ja, og dog, nu er det igen Hammerum, der råber bolden, den kører ind, der kommer skud udefra, den bliver blokeret. Målmand, kom, og den skal clears. Forkølelsespark. Det ligner en målmand med en fiber, det kan jeg lige så godt sige. Nok derfor han heller ikke sparker målspark. Skjern, det ender med at blive en chance til det, eller hvad? Nej. Det er Hammerum, der er i gang med et pres. Skjern kan ikke rigtig komme af med bolden på en fornuftig. Der får de så bolden ned. Så der er en lang bold over til vores kære 14'er, som har spillet en okay kamp. En rigtig god kamp. Hvad siger vi der? Så han kører hele vejen 14'eren, og så er han fuldstændig igennem. Og dribler målmanden. Score! Ja tak! Stærkt! 2-0 til Skjern. Fantastisk. Så ændrer jeg lige mit okay kamp til fantastisk kamp for Skjerns nummer 14. Hammerum viser lidt ting her nu. Bolden kommer ud på højrekanten til 5'eren, som kan slå et indlæg der. Det er et godt indlæg. Hammerum! Så sker det der ikke måske. Hammerum på 2-1. Fuldstændig ud af ingenting. Dem husker ikke bare Mikkel Junge, der var på kant. 1 mod 1 Skjern. Nu! Spil ham! Nej! Hvad venter du på? Skjern i kæmpe kontra, og det ender... Ja, ud af ingenting. Så vælger Hammerum at drible i forsvaret, så er lige pludselig Skjern, der igen får chancen. Der skal sættes ind den der. Han er fuldstændig fri igen, og skyder der! Feberredning af Hammerums målmand. Den får en klapsalve med på vejen for en gammel keeper. Sindssyg redning. Han fylder sgu ikke meget ned i mål der, men det der det er en god redning. Så kører Hammerum på. De råber om bold. Det er 3 mod 2. 4 Skjern forsvarsspillere fræser hjem, men igen rigtig stærk forsvarsspil. Skjerns midterforsvar her. Går lige imellem den sidste afgørende aflevering. Stærkt. Hammerum på bolden. Skjern. Ikke offside. Nej, så er der friløber til Skjern. Kom så, gør det færdigt. Han spiller bolden. Og der 3-1. Kampen er færdig. Nu mener herr coach, at vi skal afsted, så tak for broadcasten. Tak fordi I lyttede med. Vi ses på baren i aften og på Bistop. Det bliver fantastisk. Erning fremad.